Ja, bare lige før at videoen begynder, så håber I, at jeg håber lige, at det kunne være fedt, hvis I gad like og subscribe, og jeg håber, I nyder videoen. Så ja. What is up, guys? Velkommen til min nye YouTube-kanal. Jeg kommer til at starte en hardcore verden. Det bliver godt. Så let's go. Sandbiome. Village. Sygt, let's go. Og bare lige så ved du, jeg er ikke sådan den professionelle. Så ja. Og hvad? Blacksmith. Iron. Også iron pickaxe. Rød. Good goodies. Rød. Endnu en blacksmith. Diamonds! Holy moly. Hvis jeg kan bruge en. Okay, sygt nok alligevel. Jeg skal lige det til den her iron golem. Kom her! Sådan. Very good. Men ja, jeg har jo så lige startet den her kanal, så det kan være fedt, hvis I likede og subscribede. Hvad? Mineshaft. Let's go. Jeg skal lige have en seng, så jeg kan sove. Kan du ikke smelte noget hurtigere? Sådan. Så fik jeg også brugt al mit træ på det. Så er jeg klar til at komme ned i caven. Jeg troede bare, det ville være sådan, jeg fik noget iron, men ja, bare se. Diamonds! Hvad? På Y minus 1? Hvordan? Oh my god. What? Der er mange diamonds. Hvad? Otte diamonds. Lad os lige tjekke, om der er nogen hernede. Hold da op. Det vil jeg sige, at det var lidt sindssygt, det der. Flere diamonds. Diamonds. Så skal jeg lige have noget træ. Så lad os tage dernede. Ser spændende ud. Ja, jeg tror bare at gå ud af caven nu, og så kan vi finde noget iron et andet sted. Nå, ja, så venter jeg lige på, at mit iron det smelter. Og efter det, så skal jeg tage afsted og prøve at finde et godt sted at bygge min base. Så lad os komme videre. Først skal jeg lige have noget at drikke. En desert temple. Nogle emeralds. Flere emeralds. Og lad os se. Ej, det der er dårligt. Ej, det. 2 diamonds. Guld. Lad os lige tage det her. Hvorfor ikke? Ja. Det, ja, hvis jeg vil have en hest. Og så vil vi jo tage det her. Nå, jeg må hellere lave en båd, ellers så tror jeg ikke, jeg vil komme så langt. Så lad mig lige hurtigt lave det.
bare lige før jeg viser klippet, så jeg troede lige, at jeg kunne være lidt sej og bare sådan lige prøve at gøre det, men jeg så tror, at mit game glitcher lidt, og jeg bare gik ikke særlig godt. What the fuck? Hvad? Hvad? Hvordan sker det? Hvordan kan det bare ske? Hvorfor loader det ikke? Det vil jeg gerne lige... Loader det ikke? Hallo? Load? Ja, på stort talt, så gad det ikke rigtig at load. Så ja, jeg ved ikke helt, hvad der skete der. Men jeg forstår ikke helt, hvordan det der, det kan ske. Hvordan sker det? Og hvorfor gider det ikke load? Altså, hvordan kan det ske? Nå, men... Ja, det blev så til den video. Jo, ja, det kan godt være, at jeg prøver igen på et andet tidspunkt. Så ja, næste gang, så lad os bare gøre det ikke hardcore. Det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Lad os hellere gøre det, ja, bare normalt. Så like og subscribe for næste gang. Vi ses!